Når sidste hest har krydset målstregen i Aalborg i eftermiddag, så gør vi så småt klar til at skal blænde op for Aalborg-aktionen, som præsenteres af Racing Arena Aalborg og eventeksperten i samarbejde, var, når vi kan se herovre bag ved os, der er de så småt ved at gøre aktionsringen klar til de plage og heste, vi skal se her i aften. Du har forberedt dig, du er klar til i aften, og hvad er det, du glæder dig til nu, når du skal, hvad skal man sige, præsentere alle de her spændende unge heste, vi skal se i aften? Jeg har hørt, at der er blevet fuldt hus her i teltet, som de er ved at klargøre. Altså, de er ved at sætte bord og stole op og putte spåner i ringen her bag os. Og så kommer der jo 50 plage, altså. Der er tre ekstra numre for uden de 47, så er der godt nok en enkelt, der udgår. Det er faktisk lidt kedeligt. Det var en hel bror til Amazing Dynamite. Men under alle omstændigheder, så synes jeg, at kataloget er spækket med spændende afstamninger. Det er ikke sådan, at man tænker, at de tre, der er de hovednumre, der er flere rigtig spændende, og der er moderlinjer, som vi ikke er til at præsentere her i Aalborg, så jeg ser frem med fortrøstningen på den dag, der kommer nu her. Jeg tror, der bliver mange heste, der skifter hænder. Og der er brødre og søster til millionærer, til derbydeltagere, der er masser at vælge imellem. Det er der. Jeg stødte lige på Willy Christensen, altså Borg og Blob. Ja, der er jo virkelig mange opdrætter, du ved, som har været med i hestsporten i rigtig mange år. Jeg stødte lige på ham. Han havde en lille søster til Amalie Borg på auktion i dag. Og ikke for at fremhæve nogen som helst, men en snild hest, Great Challenger, hop der på samme mor som Amalie Borg. Og Great Challenger ved vi jo, der holder, og det er gudskelov, siger jeg i citationstegn, en af de hængster, der har flest med. For folk, de er vilde med at købe Great Challenger. Man ved, man får den til start. Man ved, de har store gennemsnitsindtjeninger. Dem, der kommer til start. Så under alle omstændigheder, så den ser jeg også frem imod selv. Hvad er det for en fornemmelse, man har, når man sidder oppe på podiet lige ganske kort før den første hest trækkes ind i ringen, og man ser ud over den her fyldte auktionstelt? Jamen, man ved jo hver eneste år, at der er mange, som kommer her for at opleve stemningen. Men jeg ser i dag, og har gået rundt på staldterrænet og set masser af både nordmænd og svensker, som går rundt og kigger ind i boksen og spørger til det ene og spørger til det andet. Og jeg tror i løbet af dagen, at trænerne de vil komme til at besøge plagene frekvent. For jeg tror, at der er tegn i sol og måne til, at folk de gerne vil have en plag. Kl. 20.15, der byder vi velkommen her fra auktionsteltet på Aalborg Vedløbsbanen. Der er vi klar til at skal sende de her 49 heste igennem ringen. Og vi starter altså ud kl. 20.15, hvor I kan følge hele auktionen her på Fast Track-kanalen.